Altså noget af det fede ved at gå herned på Signe, det er også, at der er så gode faciliteter. Altså, det er ikke mange steder, hvor man finder en skibakke midt i Sønderjylland, eller fire haller samlet et sted, et friluftsbad. Og hvad har vi mere? Altså, så mange fodboldbaner, en kunstgræsbane, en driving range. Ja, så har jeg golflinjen også, Ecocenteret, lidt uden for Tønder, som de også træner på. Og vores eget fitnesscenter. Så det er bare super.